Og så har jeg fået besøg her i studiet af Louise Elisabeth Madsen, sundhedskonsulent i Svendborg Kommune. Og jeg skal lige sige, godmorgen og velkommen til. Ja, godmorgen. Jeg skal sige, I skulle have været to, vi skulle også have haft sundhedsplejerske Helle Bag med. Men det lød så ikke gøre. Der gik sygdom i den. Du er her, det er jo dig, der er projektleder på det, vi skal tale om nu. Og helt overordnet, så handler det jo om alt det, der ikke er med helbredelsen, når man bliver syg. Der er en masse børn jo hvert år, der bliver syge. Man oplever det også her i vinterferien. Og udover, der selvfølgelig skal en behandling i gang af selve sygdommen, så er der en masse rundt omkring, som også støjer, ikke? Jo, det er rigtigt. Og det er jo især, når børn de får en langvarig eller kronisk sygdom, som ikke lige går væk som en influenza, så kan det have ret store konsekvenser for barnets liv selvfølgelig, og den unge, men også der hele familien. Også forældre og søskende og bedsteforældre osv. Og jeg ved, det I lægger vægt på, det der med, at familien jo, altså hvad sker der med familien, med mønstrene, hvordan skal det fungere? Fordi selvom der er en i familien, der er syg, så går det ud over hele familien. Ja, det gør det nemlig. At det barn kommer selvfølgelig meget i centrum, og det skal det også. Fordi at det er det barn, der har en sygdom, og det skal tages alvorligt, og der er måske et langt behandlingsforløb i gang, som du siger. Men det involverer selvfølgelig også forældrene. Og deres arbejdsliv og deres forhold og søskende i familien. Altså, mange forældre, de fortæller, at de ligesom føler, at de står konstant standby, fordi at de kan være nervøse for, hvordan barnet har det, for eksempel i skolen eller i børnehaven med sin sygdom. Og det kan derfor være svært faktisk at beholde sit arbejde, eller i hvert fald føle, man gør det tilstrækkeligt. Ja, der er nogle forældre, der også har oplevelsen af, selvom det egentlig går godt i ægteskabet, at de lever egentlig ikke som mand og kone, de faktisk lever i praksis, som om de var skilt. Ja, det er lige før, altså fordi den ene måske tager så meget af søskenden, og den anden tager sig hele behandlingsforløbet, men det barn, der har en sygdom, måske går til kontroller på sygehuset eller hos egen læge, og kører hele den der koordinering af alle de forskellige fagpersoner, som faktisk kan være indenover. Så det kan blive meget praktisk med sådan en hverdag. Altså det kender alle børnefamilier jo godt, at tingene skal tilrettelægges, men her er bare lige en ekstra faktor oveni. Og så er der det følelsesmæssige. Jeg ved, du siger, at det kan godt for de søskende, der så er tilbage. Man kan godt føle svigt i virkeligheden. Ja, altså det lyder lidt hårdt, men altså man siger, at de godt kan lidt blive sådan en slags skyggebørn i forhold til barnet med en sygdom, fordi at de jo prøver at passe ind så godt som muligt. Og alle søskende kender jo også til det med at være lidt jaloux på hinanden en gang imellem. Og når den ene så får rigtig meget opmærksomhed på grund af sin sygdom, og det skal barnet selvfølgelig have, så kan den anden godt føle sig lidt klemt. Og forældrene kan faktisk også få dårlig samvittighed over det andet barn eller de andre børn, fordi at det er svært at give dem lige så meget opmærksomhed. Men der er råd at hente, fordi tirsdag den 1. marts, der fra kl. 17 til 20.30, ja, der på Fremtidsfabrikken, der holder I jo altså familiedag. Ja. Og det er jo en mulighed for, hvis man har langvarig eller kronisk sygdom hos børnene, diabetes, astma, allergi, epilepsi, mange af de her svære sygdomme, så at høre fra andre, altså dele erfaringer, men vel også få professionelle råd til, altså hvordan skal man forholde sig følelsesmæssigt til det her? For man kan ikke skære sig selv over i to dele. Nej, det kan man nemlig ikke. Det hele skal være hænge sammen i en helhed. Så der vil være en masse fagpersoner og patientforeninger til stede, altså psykologer og sundhedsplejersker osv., som vil være klar med at give gode råd til, hvordan man kan organisere sin hverdag. Og der vil være, ligesom du sagde, man har mulighed for at møde andre, der står i samme situation, så søskende har mulighed for at møde andre søskende, og børn og unge med en sygdom har også mulighed for at møde andre, sådan at de kan dele deres erfaringer med, hvordan de klarer det godt. Jeg har selv erfaring med, nogle gange, når det er gået hårdt for sig i familie, jamen, så nogle af mine venner, jamen, når problemerne er så endelig ved at være overstået, og man begynder at kunne se enden på det, så falder forholdene fra hinanden. Det er jo bare en af de her ting, der kommer ud af det. I holder en aften den 1. marts på Fremtidsfabrikken, hvor I prøver at hjælpe de familier, der er udsat, men også sådan generelt give information om, hvad man kan gøre for at hjælpe, ikke? Jo, det er rigtigt. Der er sådan et familiearrangement om aftenen med spisning, og det er gratis at deltage, skal lige huske at sige, hvor at hele familien kan komme og være med, og der er både noget for de store børn, små børn og forældrene. Og jeg skal lige sige, at det hele starter jo altså kl. 17. Der er velkomst til alle, og så vil sundhedsplejerske Helle Sangild og jo altså give en introduktion for forældrene, familielivets dynamik og tanker om fremtiden. Så er der en masse ting, og så slutter det hele af med stand-up. Under overskriften sygdom, ikke en hindring for mål i livet. Det er stand-upperen Jacob Nossel, der kommer og fortæller om det. Ja,
Det... Kan man tillade sig det, skulle jeg til at sige? Ja. Jamen, det kan man godt, fordi at, ligesom overskriften siger, så selvom man lever med en sygdom, så skal livet selvfølgelig leves, og man kan rigtig meget. Det kan sætte nogle begrænsninger, men det handler jo om at have øjnene for, hvilke muligheder man faktisk har. Og der humor, det fungerer altid godt i situationer, hvor ting faktisk kan være lidt svært. Og Jacob Nussel, han er en begavet mand, som virkelig ved, hvordan han skal sætte nogle ting på dagsordenen. Og har lige aktuelt været på DR med sin dokumentar Naturens Uorden, som har fået rigtig gode anmeldelser, og han vil gerne komme og fortælle om, hvordan at han har taklet det at leve med en sygdom eller et handicap, og faktisk har holdt humøret oppe og har opnået rigtig meget. Så vi håber, at det ligesom kan smitte af og ja, give nogle gode råd videre. Og det sidste, vi lige skal nå at tale om, det er jo, at I også får besøg af psykologen Mette Mørk og Anne Nermann, og de kommer og taler under emnet Søskende, husk mig, for det vil, som vi talte om før, det der godt kan være det problem, der er så meget fokus på det syge barn, at man måske lidt glemmer de raske. Ja, det ser man faktisk tit. Jeg vil lige sige, der er en lille programændring, at psykologerne der, de skal faktisk være sammen med forældrene og sundhedsplejerskerne sammen med søskende, men efter denne her aften, der starter de to psykologer også nogle søskendegrupper op, hvor at søskende kan komme og tale med andre søskende om, hvordan det faktisk er nogle gange at blive lidt klemt i en familie, hvor at en søster eller bror er meget fokus på grund af en sygdom. Og det handler jo ikke om, at søskende ikke elsker den syge bror og søster, men det handler om, at alle har brug for opmærksomhed på et eller andet plan, ikke? Jo, og man kan stå med rigtig mange, som nogen siger, måske forbudte følelser, som en søster eller bror, som kan stå lidt i skyggen af barnet med sygdom. Ja. Vi løber tør for tid, men jeg skal lige sige tak, fordi du kom her til morgen. Og hvis man har lyst til at høre med, så er tilmeldingsfristen altså den 22. februar, og inde på vores Facebook-side Hele Sydfyns Radio, der kan du se alt om, hvordan du kommer i kontakt med Louise Elisabeth Madsen fra Svendborg Kommune. Det var en fornøjelse, der på besøg, og jeg ved, du er ikke en af de helter, der har vinterferie. Ja. Jeg knokler videre. Du må knokle videre. Vi er alle i samme båd. Tak for besøget, og held og lykke med arrangementet. Og det er altså den 1. marts på Fremtidsfabrikken. 10 år!